Vi er stive i alle de, drenge. Hvad for noget? Vi er stive i alle de. Jamen, det er Vestfyn. Er det Vestfyn? Det er Vestfyn klasse. Øj. Det er helt dårligt. Det er fandme dejligt. Hvad er det? Aner det ikke. Ja? Smager det godt? Det ligner noget lort. Jeg prøver lige at hente den der. Søren? Små? Har du noget... ja. Har du noget... noget mad derhjemme? Har du noget mad derhjemme? Nej. Hvad tænker du på mad? Jeg har en lille små fuldstændig her. Nej, men det var mere sådan, at du havde noget mad, jeg måtte spise. Jeg har toastbrød. Det er til nu. Det er sikkert dem der, hun tænker på. Hvor meget er det andre, hvad? Ja, det er Ja, dem hun tænker på, de koster nemlig også 30 kroner. Lige præcis dem. Jeg skal da også have noget at spise. Skal vi købe sådan 2? Så er der ½ kilo til hver, næsten. Ja, tak. Så vi varme dem. Nej, en stige. Nej. Ej, ikke de der kyllinger der. Det er pænt kraft, det er en lille kylling. En halv kylling, står der ikke? Altså, det er en kylling, det er ikke engang en høne. Jamen, står der ikke halv kylling der? Der står helt kylling. For kæft, mand. Hvor meget var den der, Søren? Den her? Ja. Det er sgu ikke. Altså, der er lige oppe i kassen, ikke? Så spurgte mig, skal I til fest? Så jeg, nej, vi skal til Langskov-markedet, siger han. Er det rigtigt? Er der geder? Geder? Så spurgte jeg, altså, hvilke geder? Så siger han, ja, så ved den, er det hvad? Bryster? Så prøv at se, sådan en vejer 1,4. Ja. Prøv at tænke årsmand, de vejer 3 kilo. Dem jeg har hjemme slagtet selv. Har de? De er også, de var lidt med. Ja, jamen altså. Der er lidt mere vand på. Der er lidt mere gang i dem. Hvad er gulasch? Det er det, man spiser under krigen. Det smager bare gyld. Og hvad dine sko gået op? Det er min sgu da op. Jeg må købe den for jer. Geder, der er bryster. De står der. Ej, det er Vestfyn. Ej, det er bare klassen, når det er Vestfyn. Skal du til fest? Nej, jeg skal til Langskov-markedet. Er der nogen af jer, der har penge med? Jeg har bare ved at brække mig af det her, mand. Hvor skal vi tage? Har du ikke penge med det? Jo, jeg har 150. Ja. Hvad koster det noget at komme ind? Nej, det gør ikke så. Hvor meget koster det der? 2 kroner. Plus 2 kroner gange 30, det er 60 kroner. Plus 30, 6, 7, 8, 9, det er 90. 90 kroner hver, eller 90 kroner? Jeg har ikke 90 kroner. Det koster 90 kroner for hele klassen. Nå. Ja. Skal vi ind og se på nogle geder, der er bryst? Hvad for fanden? 185, de ved det. Min, jeg har en. Prøv lige at holde den her. Hvad holder? 185, de ved det 3. Ja, hvad kan det? Det er bare at give det til en anden mærke. Det kan være dejligt. Værsgo. 185. Så er det bare 185 ring, ikke? Jeg har ikke penge for, jeg har været i banken. Jeg har det hele. Jeg skulle lige være i banken. Nej. Jeg har heller ikke så mange penge, vel? Nej, men vi finder bare ud af det, når vi kommer hjem. Jeg giver bare divideret med 4. Ja, vi finder bare ud af det, når vi kommer hjem. Det er 46, jeg har betalt min del. Jeg har betalt min første, og det er fint. Det er teknisk. Jeg har seriøst ikke nogen penge. Det er 46 kroner for det. Jeg har så mange penge her. Hvor mange? Jeg har 20 kroner. 20 kroner. Skal vi ud og kigge på den geder? Hvor fedt. Vi skal ud og kigge på nogle geder med perler, mand. Ja, mand. Så jeg har betalt min del. Det er godt, og alt sammen koster 46. Og skal vi... Jeg har i hvert fald betalt min del. Og skal vi Jeg har betalt med 50. på Bauer? Skal vi på Silber Bauer? Skal vi det? Tak skal du have. Jeg tror bare, jeg filmer helt, hva'? Har jeg gjort ikke det var muligt? Hvad gjorde jeg? koster 46, ja. Jeg har penge i min punkt. Jeg har betalt både den tysk og... Jamen, det er jo det hele var jeg til del med. Det er 186. Prøv lige at holde den her.
Ja, skal jeg lige filme dig til sel på, hva'? Ui. Det er... Man tager stille her, ikke? Ja. Så trækker man den ud. Trækker du ud? Så trækker man den. Jamen, er det ikke noget med, at man ikke må trække for hårdt? Nej, ja, jo. Jo, hvad sker der så? Fordi så ligger den fast. Sætter den sig fast? Så man slet ikke kan hive den ud? Er det rigtigt? Hvad var det, der løb sådan? Det er bare skænkt. Det lyder godt. Det er fordi, du har lige for... Har du ikke lige for stor hjul på? Jo. Det er ikke godt. Jeg kan se... Øj, jeg fik ham. Hvor ham der spurgte om gederne, de havde patter? Hold lige lidt, jeg skal lige have det her ned. Ja. Sådan. Så var der ikke nogen nye hjulture på fri. Jeg tror, det er Anders. Ja, det er Anders. Der er lige kommet lidt mere læs på, så er der skruet lidt mere på. Skal jeg holde, eller hvad? Øj, se den bil der. Skal jeg holde? Det gør der bare. Citroën. Det er ikke godt, det her. Fartkontrol her. Fang jeres nummerblad. Fang jeres nummerblad. Fordi, hvad var det? TX 26 464. Kan man zoome? Ja, jeg har zoomet hele Det var ikke der. TX 26 464. Ja, på film. Hvis man gør noget ulovligt, mand, så Foran det politiet. så er det dumt. Ja, 4 i en politibil. Prøv lige at filme til venstre. Helt. Og så zoom ud. Zoom ud. En anden knap. Kan vi ikke få lyden med mig? Jo, den kommer automatisk med ud. Prøv bare at give en gas. Nu kan jeg altså ikke se en skid. Er det rigtigt? Ja. Ej, der kommer ikke noget. Der var en bælling af turister. Hvor fanden skal vi en øl af? Hvor er det her? Ryger for fanden. En bælling af det igen. Er det rigtigt? Wop, wop. Wop, wop. Ja, ja. Husk nu at... Husk nu at bremse ind på en bil. Det er rigtigt, ja. Nå, fordi hvis vi bremser lidt, så slipper vi snart ud. Men det kan vi ikke have, jo. Jeg tager hans nummerplade med. Jeg tager hans nummerplade. Ja, tag den. Hey, nej, det er stærkt. SB 39 Godt. Sådan. Husk så, du skal trække dig højere. Ja, godt. Okay. Fuck, den skal jeg se, når vi kommer hjem den der. Yes. Fuck, man. What's up? Der er helt en skide ting, før næsten. Og så er vi hjemme. Så er vi hjemme, gutter. Det er vi hjemme med Søren. Jeg føler, jeg har været her før. Det er Søren. Er du sikker? Ja, Søren. Skal jeg stoppe den, eller hvad? Det kan jeg så. Det Ja, bare stop lånet. Det ser vildt.